Det Kongelige Teater står i en alvorlig økonomisk situation. Gennem de senere år er der opstået det problem, at på grund af, at man jo har fået nye huse, et skuespilhus og en opera, så er udgifterne til drift og til bygninger blevet langt større, og de penge, man har til rådighed til at lave skuespil, ballet, operaforestillinger, blevet mindre. Det er ikke holdbart. En af grundene til, at det er sket, er fordi, at regeringen gennem årene har skåret ned på Det Kongelige Teater, dels gennem effektiviseringskrav, dels gennem nogle store sparekrav her i forbindelse med regeringens genopretningsplan, således at man altså i dag faktisk ikke lever op til de aftaler, man i sin tid indgik, da man modtog operaen, hvor det var forudsætningen, at regeringen skulle give 100 millioner kroner om året til driften af operahuset, og Københavns Kommune 40 millioner. Københavns Kommune lever op til sine forpligtelser. Det gør regeringen ikke. På grund af effektiviseringsbesparelser og genopretningsplanen er der langt fra de 100 millioner kroner til rådighed for operaen, som der var tidligere. Det er regeringen nødt til at gøre noget ved. Vi er nødt til at sikre, at der er penge til kunsten, til forestillingerne på Det Kongelige Teater. Jeg har derfor bedt kulturministeren indkalde forligspartierne bag teateraftalen om Det Kongelige Teater til et møde her den 1. februar, hvor vi skal drøfte